Twin Peak i Roskilde. En publikumsrekord på 350 betalende gæster må være bevis nok på, at interessen for bandet er stor. Timeless Hall blev dannet tilbage i 1988 af tre lokale musikere. De tre er Arne Lunde på guitar, Christian Kær på bas og Frank Hansen på trommer. Sidste år kom så forsangeren Drew Hart fra Chicago til bandet. Vi slutter tirsdag på TVM med et nummer af Timeless Hall. Tak for nu og på gensyn i morgen aften.